åbne. Super fin. Super fin. Hvad? Hun tager bare venstre. Ja. Ja, hun skal lige stole 100% på den. Hvor fanden har hun gjort af sine nerver? Skal man ikke zoome på den her? Det er helt vildt. Hvordan har du givet hende, inden du hun gik dig? Ja, det er da smalt. Ej, det var lige tidligt nok, du. Hvad sker der?